Hvad så, YouTube, og velkommen tilbage. I dag tager vi sgu den her af igen. Indtil ligesom nogenlunde får et nyt et. Eller sådan noget i den stil. Men jeg er jo ikke sådan noget så langt videre med det her. Og især ikke det der med at skaffe obsidian, så jeg har vist kun den ene her. Jeg skal lige vide, hvor fanden er mit hul op henne. Det er der. Fordi jeg kan faktisk ikke huske, om vi har mere op. Så det skal vi sgu lige op og se. Og så skal jeg også snart have optaget noget mere... Ja, noget mere feed the beast. Fordi det tror jeg der rigtig gerne. Nogen der vil se, så det skal de have lov til. Så man skal vi ikke bare til at komme i gang med det her. Det har faktisk stået lidt stille i et par dage nu. Fordi jeg sådan, jeg overgår ikke at fjerne det her. Det er dovenskab. Men det skal jo bare gøres, og når det er fjernet, så er det jo væk. Sjovt nok. Men se, vi skal faktisk i starten bare lige, så tager vi det lag loftet det skal være i. Og det skal være i det lag her, ja. Kun herop til. For det der obsidian skal ligge i. Og det tager jo en del tid, og vi skal have nogle chests til os. Fordi at når vi så har fået det lag, så kan vi nemlig bare gå herop, og det er altså lidt lettere at gå. Synes jeg i hvert fald. Jeg vil i hvert fald synes, det vil være lettere, når man bare lige kan gå i det lag, man skal mine i. Det er jo bare dejligt nok. Det er det med, at jeg lige skal have gjort det sikkert her, inden jeg begynder at smide de sidste eller andre episoder ud, fordi at det er jo ikke sikkert endnu sådan set, man kan bare gå ind. Så det skal vi have ændret på, ja. Der er sådan en del på. Min nickname er der åbenbart ikke mere. Det er lidt træls. Så giver vi da bare lige en nick. Mærk ikke snap. Og skulle vi et lag? Ja, vi skal et lag højere. Og så... Ja, jeg ved ikke hvad jeg skulle til at sige. Jeg skulle til at sige et eller andet jeg ikke kan huske nu. Det var da fair nok. Er det ikke det? Sådan. Så vi se. Der op til. Fuck man, der er meget, skal jeg ikke. Meget bedre. Og kom level 8 i mining. Så vi tjener der. Hvor meget tjener vi så nu? Jobs. Info miner. Vi tjener nada per stone. Nul og niks. Men per obsidian der tjener vi, hvad for over en halv, det gør vi sådan set på alt der, kan jeg se. Iron og gold og lapis og ditten og datten og botten og dutten. Det var bare fedt nok. Men det er bare ikke nok vi får, så vi skal i højt level, så vi får en masse. Det tager bare røv lang tid. Hvor mange penge har vi så overhovedet? Den er sgu også en god del noget. Man starter vist på 500, og så fik jeg lige... Så fik jeg sgu lige lidt penge ved VIP også. Super VIP, der får man jo penge. Så det er jo bare dejligt nok. Og så skal vi også... der kommer snart en video ud med, at jeg raider en. Dog på min anden bror selvfølgelig. Og det tror jeg, hvis jeg sagde i sidste episode, altså jeg er faktisk ikke helt sikker, men hvis jeg gjorde, så kommer der snart en video ud, hvor jeg raider en. Er det lag det der? Ej, kommer, ikke lag. No. No. Piss. Mine er egentlig ikke for langt op, hvis vi lige sådan tænker over det. Det skal op i det lag der, ikke? Det er faktisk fint nok så. Rob shop. Ja, man skriver som man udtaler.
Det er vel fair nok. Det er der mange, der faktisk gør egentlig. Og jeg har ikke noget imod, at folk, der gør det. Det kan også være, at de er ordblinde, det er heller ikke noget imod. Men det er der sæt med mange, der har, og det forstår jeg ikke. Bare fordi man er ordblinde, så er man sgu da ligesom alle andre, men... Det er det jo ikke alle, der synes det. Jeg skal lige holde øje med klokken, så vi heller ikke bare kommer til at bruge flere timer på det. Og det er også lidt kedeligt det her, så jeg skal finde ud af, hvad fanden man kan snakke om. Det er lidt svært, jo. Når man bare sidder og miner her og... Bare kedeligt. Vi miner faktisk kun det lille stykke herovre, så det kan være, at vi for nogle af de sidste penge lige skal købe noget obsidian. Obsidian. Fordi så meget mangler vi ikke tilbage. Det er nok... 2, 3, 4 stack. Så det er... Så kan vi bruge alle vores penge på det. Men jeg får lige overført nogle penge fra min anden konto af. Fordi at det er... bare ikke så mange. Jeg har vist mange på den. Skal vi prøve at se. Scamming. Der er en del på den. Så det er ikke allerede, jeg får overført. Men jeg skal lige få overført lige, så jeg kan få det her færdigt her. Det tager for lang tid, hvis jeg skal til at mine det. Så hellere lige købe det, så vi kan komme i gang. Fuck, vi er højt level i mining også. Men ikke højt nok. Det sidste, der går det jo bare hammerstærkt, når man har... Super breaking bow. There we go. Fik vi så også næsten lige fyldt hele vores inventory. Og vi har ikke nogen chest til det. Skidmas. Det hul vi så bruger, hvor det er stadig her. Så det er altså lige gør en gang, ikke? Kan vi godt det? Sådan, det kan være, jeg kan kende det nu. Og så laver vi lige en chest eller to til de forskellige ting, vi nu har. Jeg kan faktisk lige tanke om, at jeg tror ikke, vi har råd til noget obsidian, fordi det er vist hammerdyrt. Men vi kan jo sælge noget af det jern, vi har. Den sætter vi bare lige her. Så alt muligt råd og pjat. Skal vi så lige se warp blocks. Sådan lidt af, ja. Det koster 4.000 eller sådan noget. Ja. For 25 stykke 4.800, så vi kan ikke engang prøve det af. Og se hvor meget vi skal. Home base, godt. Åh, der ligger det ikke her. Nej, det gjorde der ikke, det ligger herinde. Kan vi så ikke lige prøve at tælle, hvor meget vi skal bruge her engang egentlig? Hvis vi så lige siger... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... og garanteret 26 den her vej også. Den skulle gerne være kvadratisk. Så skal vi prøve at sige 26 gange 26. Så siger vi lige 26 gange 26. Det er 6, hov. Hvis vi så lige 26 gange 26 divideret med. Så er det 10. 10 stak. What the fuck, kan det virkelig... Ja, det kan vel nok passe. 10 stak. Det var bare en slat. Det må sgu give den. Det er mere end en. Og også mere end... 600. Det var vist 627 eller sådan noget. Damn. Det er meget. Hvis det så er 10 stack... Det er jo aldrig meget dyr, hvis jeg så skal købe det i shoppen. Så jeg skal nok ud og hente noget ved den lave pøl, jeg har et eller andet sted. Så hvis lige, vi har en spand vand faktisk, så... Hvis vi lige laver en... Set home ind. Home obsidian. Og vi har også vand her.
Fuck, man, det var det igen. Give me some wood. Wood. Og så kan jeg bare fat i 10 stærk, tror du. Nej, jo, 10, et halvt eller sådan noget. Og nu ser vi lige. Jeg gider ikke til at jeg gider ikke skaffe 10 og så prøve. Wow, lag. Men jeg vil altså lige stå hernede og så skaffe lidt Obsidian. Obsidian, og så vil vi simpelthen optage senere igen. Så tak fordi I så meget, Joe. Vi ses på et andet tidspunkt.